Så blev det der atter jul i den gamle købstad. Julehygge, charme og idyl går hånd i hånd mellem kædebutikker og specialforretninger. Men kø er der heldigvis ikke meget af. Og det til trods for gratis parkering og endda lige foran døren. Julestemning og ingen stress er der nok af, men kun i Kerteminde.